Det har Søren gjort. Han har spurgt, dobbelt så mange unge er på kokain som for 5 år siden, og der er også problemer med MDMA. Kan man gøre noget politisk? Ja, det må vi sandelig håbe, at man kan, fordi det er en skræmmende udvikling. Og jeg synes jo, det er et paradoks, at efter 2 årtier, hvor retspolitikken har fyldt utrolig meget, hvor der er blevet strengere straffe for snart sagt hvad som helst, flere og flere betjente, så kan vi alligevel se, at ungdomskulturen præges i stadig stigende grad af stærkere og stærkere stoffer. Og derfor tror jeg, vi er nødt til at kigge på selve ungdomskulturen og hvordan vi arbejder med det. Det er dybt alvorligt. Jeg besøgte i efteråret den far, som mistede sin søn efter få måneders misbrug. Første gang han forsøgte sig med det her MDMA, fordi han tog alt for meget af det. Hans krop kunne ikke klare det, og han er ikke mere. Og det er så fortrædeligt og forsmædeligt, at vi i et land som vores skal se, at tingene går den vej. Og jeg tænker selv på med mine børn, som endnu ikke har nået teenagealderen. Hvad er det for en ungdomskultur, en festkultur, de vokser op til? Bliver det, der i gamle dage måske var en øl for meget i ny og næ, bliver det pludselig til kokain eller MDMA, som er det virksomme stof i ecstasy, som man har udskillet, priser, som er meget lavere i dag, end de var, da jeg var ung. Tilgængelighed, som er meget lettere, fordi man kan bestille tingene over nettet, uden at skulle finde en pusher og et lyssky sted. Der er virkelig grund til at sætte ind over en bred kamp, og det arbejder vi intens med og forsøger at komme med et udspil til. Jeg tror virkelig, at det her er en udvikling, vi skal tage dybt, dybt alvorligt. Nu går vi i gang med forhandlinger om et politiforlig i morgen, og jeg håber, at sådan nogle temaer som det her kan få lov til at fylde, i stedet for grænsekontrol og de andre ting, som jo stjæler politiets ressourcer fra at kunne gøre noget ved de bagmænd, der leverer kokainen.